omkring årstiden at sætte sit sommerhus til salg. Der er mange sælgere i tvivl, om det er det rigtige tidspunkt at gøre nu, eller om man skal vente til foråret 2018, fordi salget af sommerhuse er meget sæsonbetonet. Men der er absolut ingen grund til at vente med at tage dialogen med mig. Der er masser af købere, der har været i proces hen over forår og sommer, men ikke fundet det helt rigtige hus endnu. Der er dog huse, man med fordel kan vente med at sætte salg til næste år. Men der kan man så med fordel få taget billedmaterialet nu, hvor solen trods alt står højere på himlen og græsset er grønt osv. Så igen, opfordringen er at tage dialogen med os, så vi kan få lavet en slagplan for det enkelte hus. Liggetiden på sommerhuse i vores område er væsentligt lavere, end den er for landet, dansk gennemsnittet. I Hornbæk ligger vi med en gennemsnitlig salgstid på lige over 200 dage, hvorimod man på landsplan ligger på over et år i gennemsnitlig salgstid. Boligen her blev solgt på cirka 5 måneder, sat til salg i foråret 2017 og solgt her i sommer.